Hej og velkommen til... Hvad er det? Den crasher lige. Nå. Ja. Okay. Sådan det. Ja. Hej og velkommen til Mathias' verden. Nu kigger vi på den vandby igen. Før der fik jeg ikke vist så meget af den, men I fik set lidt. Det første hus i hvert fald. Flot. Ja. Og det her det er parken. Har jeg også lavet med de to venner der. Ja. Niklas og Mathias. Nå ja, jeg hedder også Mathias. Bare så jeg ved det. Men I kan få at se banken her, ja, den er flot. Ja. Mest fordi det er mig, der har lavet den, men okay. Lad os kigge. Okay, kasse 1, 2, 3. Og hvis man skal ovenpå til chefen og snakke lidt med ham, så er det her. Men pas på, han er en skrabbanan. Tror jeg. Mest fordi jeg er mig selv. Nå, videre. Lad os kigge lidt mere på byen. I fik i hvert fald set lidt af banken. Det her, det er togbanen, der fører ud til en anden ø, hvor der er nogle mennesker. Jaguaren. Aner ikke, om det er stadig rigtigt. Gad ikke at skrive det rigtigt. Det er mit store, flotte hus. Sådan det. Så jeg gad den virke. Så kigger vi lige. Det er min computer. Det er, I kan se, enchanterrum. Og så kigger vi her. Det er mit soveværelse. Og gæsteværelset. Ja, de kalder mig Mathias Ø. Og her ligger der sådan et bur, og det er armor. Og diamond. Ting, link tools. Det er min stue. Ja, alt er næsten lavet 3. Det er mit fjernsyn. Der er karate i fjernsynet. I kan kalde det kikkenet. Aner ikke. Nå, videre. Det er min lille farm. Jeg lavede den, da jeg var på eventyr. På den der mode, hvor man er eventyr. Det var ikke så godt, så kunne jeg ikke hakke noget. Jeg kunne kun plante ting, men jeg kunne ikke gøre andet. Og det var sådan lidt irriterende. Så fandt jeg så ud af, at jeg ikke skulle skrive Game Mode 2, og bare skrive Game Mode 0. Så blev alt godt igen. Ja. Yeah. Men alt det her har vi lavet på kreativ, det tog lidt tid, men sådan er det. Ja. Nå, men ja. Det var vel det. Ja, vi kan lige hoppe ned i skorstenen her. Woo! Og ind i smoden. I tænker nok over, hvad er det her? Nej. Det kan jeg godt lige vise jer. Hvis jeg lige kan finde den. Og den er nok der. Der. Der var den. Ja. Så når man den der, og der. Der ligger de ting, man skal bruge som smed. Sådan. Nå. Men ja. Det var det for i dag. Vi ses.